Den lille rumsoldat. I et mørkt og dystert univers levede der en lille rumsoldat ved navn Lille Jørn. Han var ikke som de andre rumsoldater, der var store og stærke. Lille Jørn var lille og spinkel, og han var ikke særlig god til at kæmpe. En dag var Lille Jørn på patrulje, da han stødte på en flok rumtrolde. Rumtroldene er store og stærke krigere, og de var klar til at kæmpe. Lille Jørn var bange, men han vidste, at han måtte gøre noget. Lille Jørn greb sin rumpistol, og han begyndte at skyde på rumtroldene. Rumtroldene var overraskede over, at Lille Jørn kunne skyde så godt, og de blev ret hurtigt besejret. Lille Jørn var en helt. Han havde besejret rumtroldene, selvom han var lille og spinkel. Lille Jørn lærte, at det ikke er størrelsen, der tæller, men modet indeni. Slutbrudt finale.